velkommen til elektroniktest. I dag skal vi kigge på to tastaturer, som begge to stammer fra Cherry. Og det er deres MX Board 3.0 og 6.0. Og jeg har faktisk ikke kigget så meget ind på det endnu, fordi det vil jeg først gøre med artiklen. Det her det er mere en unboxing. 3.0 er sådan et slim mekanisk keyboard, og 6.0 er det, som vi kender lidt mere som traditionelt. Men stadigvæk med nogle ændringer i deres controller og sådan noget med hvordan den registrerer, hvad knap man trykker på og sådan noget, så der skulle være noget hurtigere. Jeg tænker, vi starter med at åbne 3.0'eren her. Og det er en meget tynd pakke, og det vejer faktisk heller ikke vildt meget. Jeg kan stadig godt mærke, at det er mekanisk tastatur sådan, i hvert fald på kassen. Men det er meget smalt, ser det ud til. Vi har tastaturet selv her, som er en version med bare et USB-stik i enden her. Det der så er, det har jeg så lige glemt at fortælle her, version 3.0 den kommer kun med iOS layout. Så det skal man lige være med på her. Og det kender vi jo, det er lidt anderledes. Men det skulle være mekaniske taster, der sidder her på. Ligesom vi kender dem. Nu kan jeg lige få den her. Lad os se. Der er sådan en rød farve her med. Den ved jeg ikke helt, hvordan man til. Dem er der to med. Det kan være, det er noget med nogle fødder eller et eller andet til at lægge under den. Det er det også. Der er sådan nogle store aftegninger her, kan jeg se. Vi kan sidde der. Egentlig meget bra. Så er der meget gummi til at holde det fast. Og så har vi her. Har vi så, hvis jeg kan få det ud, USB-kablet. Hvad har vi her? Der er et par gummibørger mere. Det er så lige det, hvor de så er til henne. De er nok til at, ja, det kan jeg lige vise jer. Her bagpå, der har vi de her, der kan klappes ud. Og der kan man sætte sådan nogle gummifødder på dem også. Så de er også med herinde. Sådan der. Og det er jo egentlig det, der er. Så er der så det her USB-kabel her, som bare er sådan en almindelig USB. Micro-USB over til almindelig USB-B, mener jeg, det hedder. Så det er egentlig det, der er med i tastaturet her. Men det er så første gang, jeg har set et med så lave taster, som det her det har. Det jeg ved ikke, om man kan fornemme det, som man ser fra siden af her. Men det er jo meget lave taster, og de har så stadig den der ret lækre mekaniske del der. Det stiller vi lige lidt til siden her med alle dets ting. Det er derovre. Og så er der også den store model af deres tastatur her. Sådan der. Ret fed indpakning også med deres Cherry logo her ovenpå. Rigtig lækkert pakket ind i sådan noget, det føles lidt som sådan noget musemotte stof, der bliver brugt til sådan nogle musemotter med i stof. Det er ret lækkert. Så har vi brugsvejledningen og det er vist lidt. Ja, det har været, så vi kan være her. Så lad os starte med lige at pakke den her ud. Det er jo så håndledsstøtten, som er meget stor. Altså i forhold til min Corsair, så er den nok en tredjedel længere i forhold til det K70, jeg sidder ved normalt. Så er der en manual til det. Mest med guider til de forskellige knapper, jeg ser ud til. Mig er det stod på kinesisk, og det kan jeg desværre ikke lige læse. Så prøv at pakke det ud her. Det er sådan et lækkert sleeve, det her. Det er faktisk rigtig fedt. Det har jeg ikke set før. Godt fundet på. Og det her, det er så med fast kabel i, tror jeg nok. Men det her, det skulle ikke engang. Det kan også pilles ud, det her kabel her. Cool. Men det er så et slivet USB-kabel, hvor det andet, det var sådan et helt almindeligt med plastik.
isolering rundt om. Det der så er med det her tastatur, som gør det ret specielt, lidt ligesom Corsairs, det er, at det er lavet i aluminium. Hele topfladen er på. Og det synes jeg egentlig er ret lækkert. Vi har vi har så de røde taster på dem her. De larmer faktisk næsten ikke. Faktisk ret imponerende. Men det er røde taster, og der var noget med. Skal jeg prøve at se, om jeg kan læse det her for mig. Det er lineære taster selvfølgelig, når de er røde. Og det er noget med, de har noget mechanical gold X-point. Det er jo nok bare de normale. Det er jeg ikke helt sikker på. Det kan jeg ikke lige fortælle endnu, men det kommer til at stå i artiklen, hvis der er noget specielt der. Så er der noget med, at controlleren i et normalt tastatur, der hvis du trykker en knap ned, så skal den registrere den knap. Og det gør den ved noget, en eller anden spænding ud til, som der har en bestemt spænding, og så går det igennem nogle dioder og hen til controlleren, så kan den finde ud af, hvordan hvad det er for en knap, man har trykket på. Der er den her, der er controlleren, der er det vist nok hver knap, der er connected direkte til controlleren. Og så bruger den en unik spænding ud til hver tast, så den altid ved, hvad det er for en tast, man trykker på. Og det skulle være så mere direkte til controlleren, så det måske er lidt hurtigere. Til det brug, jeg bruger det til, så tror jeg ikke, jeg kommer til at mærke nogen forskel her. Så i forhold til det er nok ved sammenligning med, det er nok Corsair K70, fordi det er det, jeg normalt bruger. Og vi har stadigvæk dedikeret medietaster heroppe til at skrue, eller ikke til at skrue op og ned, men til at skifte nummer og start og pause. Og så kan man skrue op og ned herovre ved at holde en FN-tast ned herovre. Så og der er også noget med noget lyskontrol og noget her. Så det er jo selvfølgelig lys i de tastaturer her. Så det er det der, men der er ikke nogen volumen eller noget volumenhjul, ligesom der er på K70, som jeg egentlig har været meget glad for. Så det mister man altså her. Men til gengæld så får man en mega stor håndledsstøtte her, som faktisk sidder på med magneter. Det var faktisk ret fedt. Den bliver holdt fast af en magnet hernede. Det er også sådan en lille smule wobbly, det kan være det bordet, der er lidt skævt. Nej, der er lige lidt med, at den sådan kan vippe lidt. Men det kan være, det kommer, efter man har brugt det noget tid. Stor, lækker gummioverflade hernede. Men som vi godt kan høre, så er der altså noget med, når man ligger hånden på, men som regel, så ligger man også hånden, og så sidder man og skriver. Jeg tror, det var det. Og det var jo mest faktisk sådan en unboxing, og lige de første tanker, jeg har om det. Indtil videre, så virker det altså ret lækkert. Lækker overflade, det har det her store et her. Man kan godt mærke, at 3.0-hårde, det er en billigere model. Men stadig ret fedt, at de har fået lavet tasterne så lave. I forhold til, der er jo nogen, der godt kan lide de her meget lave taster, frem for de høje taster, som vi har normalt. Og tasterne på 6.0'eren er faktisk også noget lavere, end dem jeg normalt sidder med. Så det bliver spændende at se, hvordan det er i forhold til. Men tak fordi I kiggede med, og husk at subscribe. Hej hej!